Vi er til Royal Run arrangementet, hvor vi skal lave en lille show for kronprinsen på 5 minutter. Og derefter så skal vi lave et 30 minutter show foran resten af løberne og nogle af de mennesker, der er kommet som frivillige. Så det glæder vi os mega meget til. Lige nu er vi i gang med at tørre vores tilløbsbane af, så det er, at vi kan løbe ned til vores spring og springe ordentligt. Men det er lidt svært, fordi det bliver ved med at regne, og der er meget vådt. Nu der er vi lige i gang med at gå de aller sidste opstillinger igennem, fordi lige om lidt der skal vi lave et 5 minutters show for kronprinsen, som vi glæder os helt vildt meget til. Så lige nu der er vi lige i gang med at gå det sidste igennem og lige planlægge i forhold til, om det bliver regnvejr eller hvad det bliver. Snart det her show starter, så fyrer det af, som om der står 10.000 mennesker på Roskilde Festival og hæpper på jer. Ja. Gå op og lægge de der hul og hop, man skal gøre klar alt det der. Læg solotingen klar, og så gå op og lave prøvespring. Held og lykke, Anton. Der er 10 minutter til showet starter, så hele strømmen er gået på hele scenen. Alt er slukket, der er strømafbrudt, så nu må vi håbe, at I når at få tændt den strøm, inden kronprinsen kommer. Og det, som jeg skal til nu, det er, at lige om lidt af det første hold, det er måske i gang, så skal jeg op foran min forreste linje og stå sammen med kronprinsen, og så skal jeg så løbe sammen med ham til det her Royal Run løb. Og det bliver rigtig, rigtig spændende. Jeg er helt vildt klar. Det skal ske lige nu. 6, 5, 4, 3, 2, 1! Det var fedt. Løb med ham. Så nu har vi løbet det første stykke, vi skal. Og nu skal vi skynde os op, så vi kan nå at se showet sammen med ham. Så lad os bare komme op. Vi skal til at køre salas for lige og blive lidt opvarmet, for der er rigtig koldt. Som I kan se lige her, så har vi endelig fået strøm tilbage, efter al strømmen gik. Og nu er vi gået i gang med at lave prøvespring, så vi kan være helt klar til, når kronprinsen kommer. Jeg glæder mig. Vi optræder i et kæmpe stort telt, og forestillingen varer normalt 2 timer. Nu har vi lavet et uddrag her og sat sammen til jer. Så mine damer og herrer, der er ikke så meget andet at sige, end er I klar til Flying Super Kids? Det er ikke bare lige sådan noget, man får lov til. Så det var virkelig fedt og en mega god oplevelse. Vi har lige fået overstået showet med kronprinsen, og det gik mega, mega godt. Der er mega god knald på. Nu er vi lige i gang med at bygge om inde på scenen, så der vi kan lave det show på en halv time her lige om få minutter. Så det bliver mega godt. Nogle mennesker er færdige med at optræde, så går det ganske kort tid, så går væk pæk og partybanen på. Vi har rent fest over, så kom roligt nærmere til scenen! Hvad laver du, Jens? Jeg prøver at få styr på den her mod her, fordi vores tilløb bliver ret glat, fordi det sådan regner. Så nu prøver vi lige at lægge den her ud, så vi lige kan få, se, om vi kan løbe på den. Er klar til Flying Super Kids! Rigtig hjertelig velkommen! Så kom vi i gang!
Vi skal lige have en lille slutrunde her. Vi leger lige et party helt over. Det er Emil, det er Anders, det er Magnus, det er Jens og August. Nu har vi jo optaget for Kronprins, og det var mega fedt, og vi var lidt nervøse, men det er mega fedt at have det overstået, og det gik virkelig godt. Nu er vi lige blevet færdige med at lave de to shows, både for Kronprinsen og for resten af løberne her til Royal Run i Aarhus. Tak fordi I så med. Hej.